Hej, vi har arbejdet med Pythagoras indtil videre, og her vil jeg lige forklare, hvordan det er, vi udregner hypotenusen af en retvinklet trekant. Vi har vores sætning herovre, Pythagoras læresætning, der hedder a i anden plus b i anden lige med c i anden. Og nede på vores trekant hernede, der har vi en retvinklet trekant, som vi skal have. Og vi kender siden a, og vi kender siden b. Og det må vi sætte ind i vores formel, det vil sige, at a, kan vi se hernede, er 5, så derfor må jeg skrive 5 på a's plads. B, det er 7, som vi kan se her, og derfor må jeg skrive 7 på b's plads. Det regner jeg ud, 5 gange 5 plus 7 gange 7 er lige med 74. Så tager jeg kvadratroden af 74 og får 8,6. Så hypotenusen, altså C herover, bliver 8,6. Men hvad så hvis det er, at vi kender hypotenusen og en af kateterne, så sker der følgende. Vi får oplyst, at trekanten det er den samme som før. Vi har en side B, som er 7. A kender vi ikke, og C den er 8,6. Ja, hvad gør vi så? Vi har stadigvæk vores sætning herover, a i anden plus b i anden er lige med c i anden. A kendte vi ikke, så der kan vi ikke skrive noget på a's plads. B kendte vi, den er stadigvæk 7, så vi skriver 7 i anden. Og så kender vi c, den er 8,6, det har vi herover. 8,6 i anden. Vi skal nu have byttet lidt rundt på vores tegn. Og i stedet for at have det som det står heroppe, så kommer vi ned i den her sætning, hvor der står a i anden, for det er det vi finder ud af hvad er. Det skal være lige med. Og så kommer den lige pludselig til at hedde minus. Det vil sige, at vi siger 7 i anden minus 8,6 i anden. For at lave det sådan lidt mere overskueligt og ikke få sådan et minusresultat, så drejer vi den rundt og for det største tal først, så har vi 8,6 i anden minus 7,2 i anden er lige med a i anden. Hvis vi havde regnet den her ud, så får vi et minustal, minusresultat, og så skal vi alligevel bytte rundt på det. Så vi bytter rundt fra starten. Vi regner det ud. 8,6 i anden er 74. 7 i anden er 49. Dem trækker vi fra hinanden og får 25. Så tager vi kvadratroden af 25, det er lige med 5. Så a er derfor 5. Det vil sige, at detaljen her med, at vi skal trække fra hinanden, er anderledes end det vi havde oppe i den her trekant. Og det vil jeg lige vise i GeoGebra, hvordan det ser ud. Fjerner lige mine akser, smider gitter på og vælger polygon. Tegner min trekant, starter A og B, så har jeg C hernede med 90 grader. Hvis nu vi inddeler den i samme afstand og samme længder som den anden vi havde, så skal vi have den her til at være 7 cm. 3, 4, 5, 6, 7, den der, og her 1, 2, 3, 4, 5. Og vi antager, at vores side herover B, det var den vi kendte til at være 7, så den sætter vi lige en længde på. 7. Og så kendte vi også vores hypotenuse herover, den er 8,6. Det jeg så vil vise, det er, som vi har arbejdet med før, det er de firkanter, vi kan danne ud fra vores sider. Hvor vi siger, jamen 7 gange 7. Her. Og længden. Der. 7 gange 7. Der har vi altså et kvadrat her, som er 7 gange 7, som er 49. Og så i stedet for, som vi plejer at gøre, vil jeg sige det lille kvadrat plus det andet lille kvadrat.
giver det store kvadrat, jamen så må det jo gælde, at det store kvadrat, altså det vi får herover, ja, prøv igen, der, det store kvadrat minus det kvadrat, som vi kender arealet på, det vil sige i det her tilfælde, så er det jo b herovre. Hvis vi trækker dem fra hinanden, så må det jo automatisk give arealet af det kvadrat, vi har hernede. Det burde det gøre. Så her hedder den altså 74, husk det store tal først, 74 minus 49. Og hvis vi lige kigger her over en gang, det er også det, jeg har til at stå her, 74 minus 49, altså b i anden minus c i anden. Jamen så skulle jeg gerne kunne lave et kvadrat her. Med længderne 5 i anden og areal 25. Så c i anden herover minus b i anden skal være lige med a i anden hernede. Og det var også det, vi fik over i vores opgave. 74 minus 49 lige med 25. Og det skal vi så huske at tage kvadratroden af, så vi får længden på linjen lige med